Christian. Mor Rune. Er du ved at lave lidt kaffe til os? Tænk mig, det skulle være tænkt. Hey, vær lige lidt stille. De andre skal have lov til at sove længe. Jeg tænkte på, om vi ikke skal gå en tur i skoven eller sådan noget. Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Men kom nu, din slapsvans. Vær lidt frisk. Nej, så skal vi også have en kop kaffe der. Virkelig flippet. Det er simpelthen så smukt. Ja, ja. Nej, jeg mener sgu. Prøv lige vent. Det er helt magisk, hva'? Kan du ikke forestille dig sådan en tone, der bare vælter op af skovbunden? Altså ligesom i et eventyr eller et eller andet. Så skal der også være en rigtig helt. Ja. Ja, mand. En helt. Ja. Sådan en helt, der er sådan en naturmenneske, ikke? Altså han lever rundt i skoven og sådan. Han er helt i pakken med naturen. Ja, han lever af jage. Han er sådan en rigtig sej fætter, ikke? Sådan krigeragtig med langt hår og stor skæg og skintøj og sådan noget. Ja. Sådan en omstrejfende fyr på jagt efter eventyr. Ja, med sådan en motherfucker-kniv og sådan en stor fedt sværd, som man bruger til at flække troldehoveder med. Ja. Stop nu, mand! Se hvor heldig skoven så dyb. Han frygter ej for ulve eller kryb. Dragen ud for at vise sit værd, med kampen for øje på sin heltefærd. Farerne lurer på fremmed sti, fjern fra bygdens betryggede hi. Røven skal mødes ved rejsens mål, med lærdom og dyder og sværede sol. Kongen han skal finde og møde skovens unge fyrste. Han må døde, fjerne hele kongens hoved, bryder magt, drage tilbage til det herret. Så der må da også være nogle andre væsener i den her skov. Jamen, altså der er skovnæsser, så er der trolde. Trolde, ja. Magiske træer. Så er der elver. Hvis der er elver, så er der også elverpiger. Sådan nogle lækre samme piger der. uden tøj på, som løber rundt og kysser folk. Nej, det er sådan nogle smukke nogen, sådan nogle overnaturligt skønne nogen, ikke? Ja, dem skal helt den skud af fat i, tror jeg. Har gang i nogle af dem. Hold nu kæft, mand. Husk han dig, mand. Han er på en mission, ikke? Han har ikke tid til alt det der dir. Altså, han bliver på sin sti.
Okay. Hvad sker der? Jeg slog min fod. Jeg tror, den er forstuet eller et eller andet. Kan du gå, eller hvad? Ja, jo, det kan jeg sgu godt. Du lige en hånd til at komme op. Det er nu lidt. Jeg kan sgu ikke gå på den fod. Jamen, hvor fanden er vi egentlig på vej hen? Jeg ved det ikke helt. Lad os bare fortsætte. Yes. Jeg kan fandme ikke mere, mand. Hvor fanden er jeg kommet ud til hovedvejen nu? Christ. For de to nu er vendt, just som var heldig døgnet forsvandt. Alle døtre sendt for at binde hans forstand. Røven han må klare i det sorte vand. Hvad med vores held der? Det ved jeg sgu ikke. Hvad, tror du ikke, han er ved at være godt træt af den her møgskov? Jo, mand. Jamen altså, nu ham skurken der, han skal sgu ud og finde ham. Nu er han fandme træt af det pis. Ja, nu er han træt af pis. Nu er han sgu ud og nakke ham der skovnaren. Nej, han skal først forberede sig, ikke? Han skal forberede sig mentalt, ikke? Han skal jo lave sådan nogle ritualer, det gør de altid. Han skal koge sådan et eller andet op. Ja, men så skal han også finde ham. Og så skal han slås med sværd. Efter nær at have mistet sit liv, sætter han ned til sit sværd og sin kniv. Roligt de klæder sig krigerens ham, gør sig rede til den endelige kamp. Det er ved at blive mørkere, hva'? Fatter det ikke. Jeg er sikker på, at jeg vidste, hvor vi var. Som om der er et eller andet galt. Han møder ellekongen med sværdet i hånden, men skovens mørke væsner er i den ondes bånd. Sat mod denne magt vil de fleste bøje sig. Ingen uden os kender skæbnetrådens vej. Prøv at se. Der kommer rør op fra den bakke der. Hvad fanden er det? Jeg ved det ikke. Lad os prøve at kigge. Hold da kæft. Hvad fanden er det? Det er ikke engang mærkeligt. Kom og se. Hvad fanden er det? Prøv at se, mand. Tror du ikke? Skal vi ikke lade det ligge? Lad os komme med.
Hvor var det klamt. Hold kæft, hvor var det klamt. Hvad nu er det? Vi er næsten hjemme, mand.